Lars, efter en lang rejsedag i går, fik du endelig din køer på græs i dag. Kunne du se, at det var nogle drenge, der var klar til sådan en 10 dage i Tyrkiet? Ja, jeg vil hellere kalde det drenge end køer. Ja, ja, om det er klart, altså lige så vel som os andre, ikke? Altså, vi kommer ned i meget bedre vejr, selvom solen skinner jo ikke, men det er vel været en 17-18 grader, kunne jeg forestille mig. Det er jo noget helt andet end derhjemme, det vil sige, at man kan faktisk rende rundt herude uden at fryse og lave alle de ting, man nu gerne vil, som man måske ikke rigtig kan bruge tid på derhjemme. Nu er det jo første træningspas i dag. Var det nogle motiverede drenge, du fik at se? Ja, det synes jeg. Vi fik lavet lidt taktisk, og jeg synes egentlig, at de gik motiveret til opgaven. Og lige sådan, så spillede vi så godt nok kun 10 minutter her, 11 mod 11. Ikke? Men de var motiverede, og det er klart. Altså, der er også ved at være kamp om pladserne. Det kan spillerne selvfølgelig også godt se. Ikke? Så det handler om at vise sig frem fra sin bedste side. Og så kunne jeg godt tænke mig, at vi begyndte at vinde træningskamp også. Nu skal vi spille 2 stykker, så det kunne passende starte på mandag med den første træningskamp, at vi går ud og vinder den. Og så må vi så se hen ad vejen, hvordan og hvorledes det ser ud, indtil vi skal rigtig i gang den 14.